Side 12. Opgave 2. Øverst på opgaven står der: hvad er der størst chance for, at du får? Du skal lade som om, at du skal stikke hånden ned i posen, uden at du kan kigge ned i den, og så trække et stykke slik op. Kan du gætte, hvad der er størst chance for at trække op ad posen i de forskellige poser? Du skal skrive eller tegne det, der er størst chance for at trække op på linjen under hver pose. Under den sidste pose her står der lakrids. Det vil sige, at bogen har valgt, hvad der skal være størst chance for at trække op af den. Kan du tegne forskelligt slik i posen, så det kommer til at passe med, at lakrids har størst chance?